Jeg hedder Simone. Og jeg hedder Frederikke. Og vi har startet med Wally, som laver bæredygtige bind og tamponer. Det er bæredygtige engangs hygiejnebind til kvinder, som skal kunne sorteres som organisk affald, så de kan blive nedbrudt. De konventionelle bind, som er på markedet i dag, de består hovedsageligt af plastik og bomuld. Verden har brug for noget andet lige nu. Verden har brug for produkter, som ikke er så hårde ved miljøet. Når vi skulle finde ud af, hvad der var et bæredygtigt materiale til vores produkter, så skulle det være noget, som kunne dyrkes i Europa i hvert fald. Så vi kæmper også lidt for at få nogle producenter nogle bestemte steder for at være mere bæredygtige. Industrien har haft meget fokus på, at tingene skal være billige, og det skal være nemt. Bæredygtighed, det er hverken billigt eller nemt. Noget af det bedste ved den her virksomhed, synes jeg, det er det her med at være med til at aftabuisere menstruation. Det er et emne, der burde komme meget mere på tale, og ikke burde være så lukket, som det er. Vi vil rigtig gerne både have tamponer, vatmodeller og vatpinde, hjælp til inkontinens, bleer. Det er bare nogle af de ting, vi har tænkt på.